Jeg tror også, at det bliver meget hyggeligt i weekenden, selvom der ikke er så mange mennesker. Ja, det tror jeg også. Fuck, hvor er det noget, at vi har fået putterummer som rengøringsområde. Ja. Nej, det har nogensinde gjort rent her. Nå, skal vi gå i gang? Ja. Jeg tror også ikke, vi må rode det der. Fuck. Det du space, ikke? HE 0506. Nej, du kan altså ikke bare tage det. Jeg tror, der var en god grund til, at du gemte væk. Hvilket gør det endnu mere spændende. Kom nu, det kan være, det er en video eller noget. Lad os se, hvad det er. Jeg kan bare... Nå, skal vi så se, hvad der skete i 2005? Jeg ved så ikke helt, hvor det er den filmer nu, tror jeg. Okay. Hej og velkommen til Hårslev Efterskole. Vi vil nu dokumentere en weekend på Hårslev. Det er den 19. marts 2005. Og mit navn det er Sara. Det her det er Laura. Og det der det er Amalie. Ja, Amalie. Ja, vi har valgt at dokumentere en weekend her på Hårslev. Vores hverdag. Ja, okay. Så lad os gå i gang. Woohoo! Den er skole. Jeg kan være med at tage det der kamera over i mit ansigt hele tiden. Sorry. Nå, det er bare en vlog. Uhyggeligt, hva'? Okay, ja. Lige nu sidder vi inde på vores værelse, og vi venter så set bare på, at det bliver te-tid, fordi klokken den er lidt over 7, tror jeg. Og så skal vi så læse nu igen. Har du ikke andet at lave? Lad nu være med. Giv mig min bog. Nørd. Okay, jeg tror så der. Ja, vi er på vej ned på værelset, fordi på den her skole, der skal gå mega tidligt i seng. Og det er virkelig nederen. Altså, som teenager, så skal man sove 8 timer, mindst. Altså, der er spredte meninger omkring sengestiden her, så det er meget forskelligt. 3, 2. Du filmer hele tiden. Jamen, vi skulle bare bruge noget til bloggen. Du skal ikke hele tiden filme. Det er virkelig irriterende. Altså, Amalie. Nej. Okay. Jeg keder mig. Lad os lave noget. Vi laver det noget. Nej, vi gør ikke. Altså, jeg mener sådan noget som ånd i glasset, nu når vi alligevel er 3 her. Altså, jeg vil gerne sige det. Skal vi gøre? Jeg har altså ikke lyst. Man skal ikke provokere åndene. Hvad mener du? Er du virkelig så dum, at du tror, der findes ånder? Tag dig sammen. Fint nok. Gør vi det så? Ja. Yes, lad os gøre det. Jeg henter nogle ting. Jeg er klar lige om lidt. Ja.
Den filmer nu. Er I klar? Ja. Ja. Okay. Er der nogen af jer, der har prøvet det før? Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Vi vil gerne fremkalde en god ånd. Er der en god ånd i glasset? Seriøst, der sker jo en skid. What the... Hvad fanden skete der lige der? Så vi skulle provokere dem. Tror du, hun kommer tilbage? Jeg ved det ikke. Skal vi bare prøve igen? Det var sikkert bare strømsvigt. Kom, prøv igen. Kom, sæt fingeren. Okay. Er der en god ånd? Amalie, det er ikke sjovt, det der. Det er ikke mig, det her. Oh my god. Ja. Spørg om noget mere. Spørg om noget mere. Hvorfor er du her? H A V N. Hævn. Hvorfor er du her? Hvad vil du hævn for? M I N min D Ø D min død. Men hvordan døde du? B I L I. Oh my god, Amalie, jeg tror jeg ved, hvad vi snakker med. Hvad? Okay, jeg er ikke sikker, vel, men der var den her historie omkring en pige, der gik her på Hårslev for nogle år siden. Og hun blev virkelig mobbet. Hun har ikke nogen venner. Hun var helt alene, og en dag, der gik det for vidt. Der var nogle drenge, der omringede hende udenfor, og de mobbede hende og kaldte hende øgenavn og gjorde alt muligt. Og da hun prøvede at slippe væk, så der var en af drengene, han kom til at skubbe hende ud på vejen. Der var ingen, der nåede at reagere, før der kom en bil. Blev hun kørt ned? Hun overlevede ikke. Fuck. Hvad er det her? Okay, vent. Jeg har måske en idé. Okay. Vi kan hjælpe dig. Vi vil gerne hjælpe dig. Bare sig, hvad vi skal gøre. Vi vil gerne hjælpe dig. Vil du lade os hjælpe dig? Ja. Yes. Okay. Bare sig, hvad vi skal gøre. Vi vil gøre alt. Okay. D. Dø. Laura! Oh my god! Jeg får kamera. Oh my god, hvor er hun? Laura? Hvad fanden er hun? Hey, toiletdøren står åben. Laura! Oh my god. Laura, er du okay? Jeg ved ikke. Laura. Hvad fanden sker der? Hvad fuck sker der? Hvad er der? Jeg så en, der var en lige der. Vi skal tilbage på værelset. Ja, okay, den er også mange, okay. Ja, den er klar. Hvad laver du? Hvad? Skal sgu da filme dig sove, du snokker mega meget. Sjovt. Ja.
Jeg skal huske skyde søvn nu, så godnat, piger. Jeg sover godt. Godnat, Laura. Du skal ikke få bare lidt. Hvad sker der? Laura er væk. Okay. Oh my god, Laura. Ikke sjovt længere. Oh my god, hvad fuck sker der? Ej, hvad fuck sker der? Laura, hvad laver hun? Okay, du venter her, jeg løber efter hende, okay? Hvad fuck sker der? Laura, hvad er du gang i? Laura! Amalie! Hvad fuck sker der? Oh my god, Amalie. Hvad fuck sker der? Amalie! Oh my god. Oh my god. Amalie! Hvad fuck sker der? Amalie! Hvad fuck sker der? Amalie, vågn op! Vågn op! Du er ikke død! Amalie, vågn op! Amalie! Hvad fuck skete der? Altså, der skete sikkert ikke noget, altså. Det var sikkert bare medieholdet, der var kreativt derovre. Skal vi ikke bare slutte? Altså, klokken er ved at være 11. Kommer du ikke? Men... Hvad fanden skete der? Altså, det var helt sindssygt. Det kan ikke være rigtigt. Rebecca, det var sikkert ikke rigtigt. Det var bare en joke. Lad det nu bare ligge. Altså, det føles bare mærkeligt. Altså, ånden, hvad fanden vil den? Og pigen, og hvorfor besagte den? Og hvad nu, hvis hun stadigvæk er derude? Altså, Rebecca? Er du okay? Altså, det var et strøs, ikke? Jeg skal lige have noget luft. Rebecca? Er du okay? Rebecca? Rebecca? Hvad er det, du gør? I ved godt, hvad jeg gør. I ved godt, hvad jeg gør, når I mishandler. Når I kalder grimme ord. Du er ikke Rebecca. I ved det godt. I fortjener hende, ikke? I ved godt, hvad jeg gør. Hende er blevet kørt ned i bilen. I ved godt, hvad jeg gør. I fortjener det. I ved det godt. I ved godt, hvad jeg gør. Men alle mennesker er jo ikke sådan. Altså, dem der gjorde det mod dig, de var sikkert forvirret og havde ikke styr på, hvad de gjorde. Hvad jeg gør mod os. I fortjener det. I fortjener det. Jeg forstår godt, hvorfor du har det sådan. Altså, du er sikkert ensom og alene og forladt, men du behøver ikke at have det sådan. Jeg ved godt, hvad I gør. Jamen, er der ikke noget, vi kan gøre? Ja.
Hvad kan vi gøre? Sig til os, hvad vi skal gøre. Skal vi nok gøre det? Okay, og nu er vi behind the scenes of the movies. Nu skal vi så optage så. Ja. Ej, tag det sammen. Hvad nu gør med det? Hårslev efter. Blok til at... Nej, vi kan godt være. Lad os gå i gang. Woohoo! Det er sådan viskescene selv. Ja. Goddag. Vi er sammen. Helt ærligt, du er så dum, at du tror det. Undskyld. Vi vil gerne fremkalde en god ånd. Okay, lad os gå. Vi vil gerne fremkalde en... Au. Vi vil gerne fremkalde en god ånd. Siger du det, du skal være på det? Hvad? Er det fordi? Er du okay? Ja. Den skal lige op. Det her, det er vores, en af vores skuespillere. Hun spiller... Hvad spiller du? Hun spiller Rebecca. Rebecca var vi filmer. Hvad? Jeg vil gerne være morder, hvis det er. Juice, behind the scenes of this movie, som stadig ikke ved, hvad hedder endnu, men hvad fuck sker der? Hvad var mig, jeg kom til? Anden skuespiller. Hun er faktisk med i en forestilling, og hun synger. Here, over here. Nå her, nå. Nå, det er meget. Det må godt, det er fint, at du tør det lidt væk. Jeg føler, at nogen har tisset på mig. Når man får chokoladesauce i ansigtet, så stivner det. Let's get on sten sur. Because you can only... Altså, du kan jo ikke gøre noget. Er du okay?